Men Lars, ja. Vi er tilbage igen. Ja, gud så. I Skattekammeret. Antikbutikken, Skattekammeret. Ja. Ja. Og jeg har faktisk et spørgsmål til dig, som jeg vil stille dig lidt senere. Men jeg vil ikke ødelægge den gode stemning. Jo, lad os bare starte med det. Jeg tænker jo tit, og vi snakkede en lille smule om det sidst, det der med, at tingene bevarer noget energi. Alting bevarer en eller anden form for energi, ikke? Altså ligesom det vores maske forleden dag, eller et eller andet med, at det godt kan måske være en ting, der er lavet, med, som er lidt uhyggelig, ligefrem. Ja. Ja. Hvordan har du haft nogle oplevelser med en eller anden genstand, hvor du bare har tænkt, den nærmest brænder i hænderne, eller at du ved, du kan være nervøs for det. Altså, du så nogle gamle nazi-effekter, for eksempel, eller du ved, der er jo alt muligt, ikke? Eller en... Nej, det har jeg sgu egentlig aldrig haft, vel? Fordi at jeg har mange mærkelige ting, også nogle, du ikke kan se, fordi det ligger jo på Falster hos Nikolaj, ikke? Nogle meget, meget, meget sådan provokerende ting, som altså fra nazi-Tyskland blandt andet, ikke? Og dem... Ja, jeg kan huske, der var nogen, der blev forarvet, fordi jeg sendte ind, der fandt sådan noget Paperweight Expert, en amerikansk website, hvor man kunne få videre med alt det, der hedder brevpresse og Paperweight, ikke? Og så sendte jeg en brevpresse ind, som er sådan en stor en, den her størrelse, ikke? Hvor Adolf Hitler er monogrammeret på bagsiden, og så er der 1936. Og så på oversiden er der, det hedder Keynes, der er et svastika eller her i korset, ikke? Og den er jo... Ja, i nogle menneskers øjne er den jo enormt provokerende, ikke? Men det er det jo ikke vel, fordi altså i 1936, der bliver den der aksepagt jo etableret blandt andet i Rom, ikke? Hvor Mussolini og fandme ikke japaner og nogle andre har været til det, ikke? Og det er jo bare et bevis på, at i 1936, der var han jo ikke gået ind over alle de andre. Nej, det var inden. Og da jeg så sendte den ind på denne her amerikanske website med mange tusind Friends, eller hvad det nu hedder, ikke? Jamen, der var de første 25 af dem, der var dybt forarvet over, at jeg overhovedet kunne sætte det på. Og så tænkte jeg, kæft mig, altså, hvor er det dog bare fattigt, ikke? Altså, de ved jo, hvad det er sket, hvorfor gemmer de så af vejen? Ja. Så kan vi jo ikke vide, hvad det er, vel? Og hvis man skal, det er svært, ikke? Men hvis man skal have tyskerne til at forstå, at deres verden er jo lige så vigtig som vores verden, ikke? Så kan du ikke nytte noget, at det bliver doomed forever. Vel, det var altså det, der skete fra 1. verdenskrig til 2. verdenskrig. Prøv du lige at, hvis det nu et andet land, Danmark, så var blevet tvangsbeskattet, så det er altså noget lort, altså. Og det gjorde man jo, ikke? Altså fra 1. verdenskrig til 2. verdenskrig. Men det er jo der taler vi jo ind i alt det der med, at der er nogle statuer, der bliver smidt i vandet, og man fjerner en del af historien, fordi man ikke vil mindes om det, eller fordi man ikke føler, at den rigtige historie er blevet fortalt. Ikke? Og man kan jo forstå det, for eksempel i Irak, at de vælter statuer og smider alt muligt lige i sekundet efter. Ja. Men det der med at gøre det 1000 år efter, ikke? Det virker helt pløk, ikke? Men jeg kan huske, der var for, at det er sådan en, altså jeg er jo ikke, jeg er hverken socialist eller kommunist eller noget som helst, ikke? Men for mange år siden, mens der var der nede i Afghanistan, der havde man et eller andet, Verdensbanken, tror jeg det var, de havde entreret med 2 kæmpe store dobbeltdækkerbusser til 1 million stykket, eller flere millioner kroner stykket, ikke? Og der sad alle de her embedsmænd i Verdensbanken. De sad inde i de her airconditionerede, styrede busser med kaviar og hvad de ellers havde. Og 2 busser efter hinanden, ikke? Mm. Og så kørte de forbi et eller andet sted nede i Afghanistan. Og den lokalbefolkningen, de kunne hverken have noget at drikke eller ingen tid at spise. De havde ingen skid, vel? Så for at gøre opmærksom på deres kummerlighed, ikke? Så sprængte jeg altså bare nogle gamle statuer. Det var jo det, der startede det hele. Ja, ikke? Altså, det var, jeg følte, at da jeg så, at de der gamle Buddha-statuer, de blev smadret, der tænkte jeg, at det her, det må have nogle repressalier af karmatiske dimensioner. Det er vigtigt, ikke? Okay? Og hvis nu, altså, man kan sige... De der mennesker, der satte det i værk, ikke? Altså dem, der lavede Verdensbanken, hvad fanden det var for noget, der cyklede og kørte derned, ikke? Jamen, de må da have omløb i skallen, altså. Så kunne de jo bare have taget 4 busser,
Og så kunne nummer 4 bus jo være prophamrende fuld af vad og vand og hvad ved jeg. Og så kunne de jo køre rundt til de mennesker, ikke? Men det gjorde de jo ikke, vel? Nej, de kørte der rundt sådan. Der vil der være nogen, der siger, at det var jo fordi, at man ikke, det var en guddom, der var blevet afbildet, og det må man jo ikke. Var det ikke det, der var, altså i virkeligheden, fordi det var... Jo, men altså, jeg tror, i bund og grund, så tror jeg, det handlede om én ting. Det var uretfærdighed. Ja. Og ingen skid andet, vel? Fordi der er jo ikke noget... Det kan godt være, der er nogen, der retter mig i det, men der er ikke noget galt med religion. Der er noget galt i på den måde, den fortolkes på. Ja. Og så er det ikke, fordi at ja. Men det næste, jeg føler netop i tråd med det, jeg startede med om i spørgsmålet, at det afstedkom en del af de ulykker, som Afghanistan efterfølgende blev udsat for. Ja. Fordi at de gjorde noget, der var så forkert. Ja. Altså tusindvis af timer, hvis det kan gøre det, ja. Der har det taget en gang for, du ved, ja. Ikke 700 år siden at lave ja. Det her. Men hvornår begynder... Eller hvornår starter protesten på noget i den moderne verden, og hvornår gør det ikke? Og det, de gjorde, ikke? Set med den vestlige øjne, eller måske også da set med afghanske øjne på et helt andet intellektuelt niveau, end dem, der gjorde det, de vil jo også synes, det er forkert. Men størsteparten af befolkningen, sådan er det også i Afrika, ikke? Størsteparten af befolkningen, de har jo ikke en skid. Det er alle dem, der suger lappen ud af dem alle sammen. Ja. Og jeg ved godt, at der var sgu en eller anden udsendelse, hvor det var en amerikansk skuespiller. Han sad det op, ikke? Og så sad der 50 afroamerikanere på stole. Og han fortalte så, at han havde adopteret en dreng et eller andet sted nede i Ongo-Bongo-land. Hvor fanden nu var han, ikke? Og du kunne næsten sådan mærke på stemningen på alle de her afroamerikanere, de var lige ved at eksplodere og raseri. Her sad sådan en hvid, pisserig mand, ikke? Og så er der en af de der siger, nu så siger han havde været i Afrika, og der havde han så adopteret den her lille dreng, ikke? Og så sad der en af de der mørke damer, så sagde hun, det hedder ikke Afrika. Afrika er et kontinent. Ja. Så hun startede en diskussion, om Afrika var et kontinent. Det kunne være, han ikke ville fortælle, hvor det var. Men jeg tror, det er den der med ham, Bruno, i virkeligheden. Det var sådan, han tog fis på det. Han var klædt ud som sådan en meget... Han havde kaldt babyen Gaby. Han sidder noget. Med ham på... Ja, ja, ja. Ja. Det var sådan, det var for at provokere. Ja, men det giver jo et billede af det, ikke? Ja, ja. Altså også det med Putin'erne. Ja. At hvornår gør han noget? Som der er... Og da han så sagde, at han havde byttet med en iPad... Ja, ja, det er det. Det er lige præcis den. Det er fantastisk. Hold nu, altså kunne de have myrdet ham, så havde de gjort det, ikke? Det er jo morsomt. Og hvis du nu... hvordan fanden skal jeg forklare det? Hvis nu det var mig, der var smidt af et eller andet sted, og jeg synes, jeg ikke ville have ham der lille knud med hjem, eller hvad fanden han hedder dernede, ikke? Og jeg så havde en rød kuffert, jeg ikke havde noget at bruge til. Jamen, hvis jeg så skulle bytte min røde kuffert med, at ham her kunne komme med mig... hjem, og så kunne jeg få lov til at løfte den der opgave. Ja. Hvad er der galt i det? Det er der jo ikke noget galt i, vel? Ja. Men der er jo noget galt i, at man hedder, nu bliver lidt politisk, ikke? Men der er noget galt i at hæve Rosa Lund ind her, ikke? Og så siger hun, ja, yeah, kom bare ind alle sammen, ikke? Og når så de kommer ind alle sammen, så bip, bip, flyveskjul, du, jeg skal fandme ikke beskæftige mig med dem, vel? Det kan man jo ikke, vel? Så hvad man gør, ligesom med dig og mig, eller hvad det nu er, ikke? Hvad man gør, når man gør det personligt, Det er jo det, man forældrene skal gøre ved børnene. Mm. De skal jo ikke finde nogen andre, der skal klare deres børn. Jeg har, som sagt, været i skolen i nogle år, ikke? Og der var sådan, det er skide sjovt, der var sådan to cigøjner, tvillingebrødre, ikke? Hold kæft, hvor var de bare, de var bare simpelthen værre end lort, ikke? Mm. Og forældrene kom jo i jaguar, og med pelse og diamanter på og hele lortet. Og de her to børn, hvem var de hed? Jimmy. Den ene af dem. Ja, det skulle ikke undre mig, vel? De skulle jo fragtes i taxaer, mand, frem og tilbage. Så tænkte jeg kraftedeme, at jeg skal stå her og forklare de her snotunger, ikke? Hvordan man skal opføre sig som almindelig skoleelev på Gersagskolen. Og så skal der komme sådan to fnatmider der, ikke? I jaguar og pelse og diamanter og hvad ved jeg? Åh, hvor var jeg tosset, mand. Det er meget forkert. Hvor var jeg tosset? Lars, vi kan jo hurtigt, du ved, ikke? Ja, det bliver it's all the way. Men den der, hvad var det? Dit armbånd. Det der, ja. Kan du ikke lige en gang? Jo.
Jeg kan ikke tage det af. Man kan ikke tage det af, men kan du lige... Jeg kan lægge det her. Kan du lige engang... Lige. Hvis nu ligger det sådan. Ja, jeg bliver nødt til så lige at gøre sådan her. Ja. Jeg kan vende hånden om, hvis du vil. Ja, det skal du så også. Lad os lige se den på den anden side engang. Den kan simpelthen ikke tages af, ser du? Jo, det kan den godt, men jeg vil ikke. Men det vil du ikke. Nej. Det er også på hospitalet, og sådan en, jeg ligger af. Så må de fandme finde en anden måde at tage mig et eller andet billede på, ikke? Nå. Men du vil vide, hvad det er, ikke? Jo. Nå. Men for mange år siden, der boede jeg i en kommune, der hedder Ishøj. I et område, som hedder Vildbaneparken. Det var sådan et rækkehus. Det var et meget flot rækkehus, men det var lige meget. Der var mange meget åbne marker ned til Store Vejlå, som jo den går hele vejen op fra Roskilde Fjord, og det er faktisk resterne af noget, der hedder Litorinehavet. Det er en lang historie. Hele vejen ud i Køgebugt. Litorinehavet? Det er sådan en lille snegl. Lille bitte snegl, som det hav. Altså, Køgebugt og Roskilde Fjord, det hang jo sammen som et hav. Altså, det er jo bare noget, der er blevet lukket. Så er der kun Store Vejlå tilbage. Det er resterne af det enorme hav, der var derimellem, ikke? Okay. Nå. Men der er sådan nogle store arealer i det her område, som er det ikke mere, tror jeg ikke. De blev kultiveret, der kom jo afgrøde på korn, og hvad fanden det var for noget, ikke? Og en dag, tidlig morgen, så gik jeg og så en desværre afdød ven, der hed Jørgen Sander. Vi gik ude på den her mark om morgenen klokken 8, eller hvad fanden det var, ikke? Og der havde været dybdepløjning, og når man dybdepløjer, så får man altså sådan nogle kæmpe store... Så jorden bliver simpelthen vendt, og så har du sådan en stor flade. Og der, så stod jeg og kiggede på den der, og så tænkte jeg, det var da satans, mand. Hvad fanden er det, der ligger der? Og det ser sådan ud, som det er der. Det er fuldstændig. Der er ingen forskel på det vand, der er så nu. Nå. Ikke en meter, vel? Så tænkte jeg, hold kæft, mand. Altså, og så var jo lige det der, når man nu er vild med historie, så tænkte jeg, det der, det er ikke vikingetid. Fordi der er langt mere detaljer rigdom på, når vikingerne er jo... Altså det er foran på, hvis du kan vise mig lige der foran. Det er jo ikke vikinge. Det her, det er bronzealder. Det er bronzealder. Det er bronzealder? Ja, og det er 4.500 år, eller noget i den retning, ikke? Så jeg jamlede jo det der op, og så gik jeg hjem og tænkte, hold da helt kæft, og jeg... Ja, det var ligesom Lord of the Rings, altså. Ja, ja. Det var det virkelig. Ja, netop også. Energi igen. Ja, det var sådan, ikke? Der kom noget. Så jeg gik hjem med den og pakkede den ind og gemte den, og Jørgen, min kammerat der, han kom forbi, så sagde han, hvorfor fanden gik du hjem? Så siger jeg, fandt den her, du. Altså, jeg skal ikke være her mere. Jeg skal bare gå hjem. Jeg skal ikke være at finde mere i dag. Det kan jeg godt mærke. Så brækker jeg benet, eller så sker et eller andet åndssvagt, så må jeg ellers gå hjem. Så det gjorde jeg. Og i mange år, så lå den så i min boks hjemme på Greve, ikke? Og en dag, faktisk en dag, da jeg mødte hende der, krampen der, ikke? Inge, så tænkte jeg, vil det være, at nu tager han sgu på. Det skider jeg på. Og der var den lidt mere åben, så jeg kunne godt få den ind over, ikke? Og så tænkte jeg, at den skal ikke af igen, så nu lukker jeg den så meget, som den kan. Så det gjorde jeg. Og så kiggede jeg med den, og så kom der to meget interessante mennesker, ikke hjem til mig, men i medierne, der hed Eske og Arne Villerslev. Dem ved alle, hvem er, ikke? Nå. Og så tænkte jeg, hvad skal jeg gøre? Skal jeg sige, at jeg har den, eller skal jeg holde min kæft? Nu siger du i hvert fald, at du har den. Det har jeg gjort før. Så skrev jeg til Arne, ikke? Bla, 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 jeg har den her. Og så vedlagde jeg sådan et luftfotografi af der, hvor jeg fandt den. Ja. Fordi der kan du se omridset. Ja. Bronzealderholdet. Ja, ja, ja. Det sendte jeg så ved, og skrev, hvornår jeg fundet det, og alt muligt andet, og hvad det vejede, og hvad overhovedet, hvad jeg kunne finde ud af. Ja. Og så skrev han tilbage til mig, jamen det var dog spændende. Nu ved vi nu, at der er der, så det gider vi ikke gøre mere ved. Hvorfor skulle vi gøre det? Okay. Så det er min... Det er jo det, der hedder daneferie, så, ikke? Ja, ikke, men altså, jeg har sat reoler op inde på Nationalmuseet, ikke? Og hvis du vidste, hvad der var, ja, så ville du simpelthen ikke, vel? Ja. Og i øvrigt er der lige, der kører en film, en dokumentarfilm nu, med hvad hedder han, broren, hedder han Eskil? Eske, ja. Eske, ja, ikke? Han er jo DNA-jagt. Det er jo det. Ikke?
Og hvis du kigger på hans irritation over at tage til Brasilien, hvor man så har lavet en fantastisk udstilling, man har bygget kraftigt med et helt hus over en, der hedder Lund, altså en dansk forsker. Ja. Og så har man givet dem, som man siger, at han er altså bare barsk, ikke? Så siger han, det vil simpelthen ikke være bekendt, det her. Altså, hvis du så, hvad der ligger nede i vores kælder her i Danmark, ikke? Ja. Så sender vi nogle kyllingeben til dem. Hvad fanden ligner det? Altså, fingerstykker på ben. Og så en bog knækket lårknogle og noget andet. Der er ikke nogen græn og ikke skid. Der ligger et hav af dem herinde på København. Ja. Og det brugte han simpelthen måske 10 minutter på at brokke sig rigtig gevaldigt over sådan noget. Og så lader man prinsen indvide det. Altså, han var over indvide. Det er fordi, det er pinligt for ham at skulle være, du ved, jamen, ham, der ligesom skal være, der... Jamen, og, ja, og han ville jo gerne, jeg ved ikke, om du har set den, men det er meget spændende, ikke? Mm. Han ville jo gerne have et rigtig godt forhold til de her brasilianere, ja. Fordi de har jo sådan nogle kranier og nogle effekter af nogle 10.000 år gamle mennesker, ikke? Og der, hans teori er, at australianere, australopithecus, de er DNA, de har mødt hinanden. Fordi man kan ikke finde dem på vej over Beringstrædet. Nej. Det er det, som, så der har været en... Så de har lavet sex sammen, de der to, som han siger, at det er så skide sjovt, ja, ikke? Ja, de har lavet sex sammen, de der. Ja, ja. Og sådan, og han er jo kommerciel, ikke? Og han indrømmer blankt, at det gælder om at finde ud af for de andre. Ja. Sådan er det bare. Ja. Og når så det er sat på plads, så bliver det jo rammet ind i, at han er virkelig dybt forarvet over, at man kan sende en kyllingeben. Altså at lave montre. Mm. Og bygge et helt museum, mm. hvor der står, så er der sådan en montre på 1,5 meter med glas og panserglas og helt lortigt. Så ligger der sådan 3-4 stykker fingre, knogler, mand. Ja, ja. Og herinde på Zoologisk Museum, der er tonsvis af det. Nå, men... er det ikke det? Jo, vi skal lige til det næste. Nu skal du bare se. Ja. Kom her. Den der. Ja. Jeg maler hatten af, fordi den er sådan lidt... Jeg tror, vi skal ligge den der ovenpå. Tror du ikke det? Jo. Det må du selv om. Jeg kommer lige til at... Jeg laver lige nogle nærbilleder af den. Hvad er ja. Det? Men altså i 1700- og 1800-årene, og sikkert også før, der har man et begreb, der hedder morning jewelry. Altså ikke noget med morgen at gøre, vel? Men sørgesmykker, lidt kedeligt ord, ikke? Ja. Men det er i virkeligheden det. Men det kan også være, at man kan remember me. Og den lille boks her, ikke? Ja. Det er et eksempel på, at man har lavet en snusdåse i skildpadde, i guld, og i miniatyrmaleri, hvorpå at det, der er her i fronten, ikke? Det er så en urne, og af urnen flyver der en sommerfugl, og så er der nogle hænge. Altså, det har været en urne, den der... Nej, der er også nogle initialer, kan du se, ikke? Så det, den mand, han har mistet, gætter jeg, ikke? Mm. Den, der har haft den, det er jo ikke en dame med snus, selvom de også kan gøre det i Sverige, vel? Men den er jo... Den har han fået lavet, så han kan huske sin hustrus forbogstaver, for hun er død. Ja. Ikke? Så han har fået lavet sådan en æske i skildpaddeskjold. I skildpaddeskjold, ja. Og det er det, der så gør det helt vildt, ikke? Jo. Fordi normalt vil du allerede senere, enten laver man den nu i sølv eller i guld, eller senere laver man i celluloid. Men den der er jo lavet i 1700-årene, ikke? Ja. Og det var sådan en, ja, et fabelfund til ophusen mand, der hedder Stig, altså han, det er jo bare fantastisk. Hvordan, det var bare en kasse. Hvordan har du fået den tidsbestemt? Det ved jeg, ikke? Hvordan? Fordi at alt det der, sådan noget morning jewelry, ikke? Okay. Det kan man lokalisere, og så ved man, hvor de har det form for udtryk, en urne og en sten og hængebirk, det er så en ting, men man har jo hundredvis, og det er næsten altid guldsmykker, ja. Man har med at gøre, hvorpå der så står håret af den elskede, der er flettet ind i, og sådan noget meget, meget fint lavet, ikke? Ja. Og så er der så, er de lavet af guld, og det er den her jo også, ikke? Fordi randen derom, det er jo guld. Er det det? Ja, ja, ellers ville den aldrig se sådan ud. Altså, den er 250 år gammel, mindst, ikke? Ja. Og den ville jo ikke have sådan en fin rand, hvis det var den forgyldt sådan en lille rand. Det er jo ligegyldigt. Det er der ingen, der gider. Så den er sådan set... Hvor tror du, den er fra?
Det ved jeg sgu ikke, men den er ikke fra Danmark. Ja. Fordi altså, det nærmeste, vi kan komme med sådan nogle morning julie, som ikke er det vel, men det var Nørregård på Strøget, altså den gamle Nørregård på Strøget. Han havde en butik, hvor han solgte sørgesmykker, som var sorte. Altså sorte, det virkeligheden er genereret af Victoria, som jo mister sin mand, ikke? Og hun går rundt og sørger hele livet, resten af livet, og hun får lavet de mest fantastiske sorte jet, hedder det. De der smykker, og det der, den der sten, og det hedder jet, ikke? Ja. Så hun får lavet de mest fantastiske smykker, kun sorte, og perlekæder, og jeg ved ikke, alle mulige diamanter. Det man kan finde det på nettet. Det kan du finde på nettet. Altså, man kan bare skrive det der morning jewelry. Altså, man kan, ja. Der er ikke noget dansk ord for det, fordi sørgesmykker, det er sgu for kedeligt. Ja, jo. Og det er jo i virkeligheden ikke kedeligt. Man kan sige, at den del af det er jo ikke kedeligt, vel? Den er jo, det er jo en... Det er jo, et huskemej. Ja, bare, ikke? Altså ligesom vi har breve, kærlighedsbreve fra en eller anden, vi engang har haft, ikke? Dem kan man jo heller ikke... Det er jo ikke negativt, vel? Nej. Så, og det er heller ikke negativt, men det sjældne er, at hvor en fan dukker den op hos en maskindiser i på Sjællandsøjet, ikke? Jo. Det æder med, altså, og det var bare helt, helt vildt. Ja. Så det er så, meget sjældent ting. Men det er igen sådan en, altså, hvad skal så noget her, hvis man nu skulle prøve at sætte en pris på det? 10.000-15.000. Altså, du kan slet ikke finde noget, vel? Det er jo det, der er lidt, fordi du kan finde dem i sølv og i guld. Altså massive, som man så har snusdåser, ikke? Der står men, JJR. Ja, det er godt. Og man kan jo ikke finde altså i skildpadde. Bare forestil dig den proces. Hvis nu man sagde, at jeg vil lave sådan en dåse i sølv og måske i guld. Hmm. Den er sikkert dyr at fremstille. Men det er et materiale, ikke? Ja. Her har du skildpaddeskjold, ja. Som jo i virkeligheden er de tynde. Når du ser på et skildpadde, ikke? Mm. Når du har den i hånden, der. Det på i antikmesser og på loppemarker, der kan du nogle gange se sådan nogle, selvom det er forbudt, ikke? Ja. Kan du se sådan nogle skildpadder, der er konserveret. Ikke? Oh. Men hvis du prøver at lægge mærke til dem, så vil du se, at alle de der tynde lag, som sidder oven på selve skjoldet, det er jo væk. Fordi dem piller man af. Mm. Og når du kommer ned under de lag, måske en 5-7 lag ned, ikke? Så har skjoldet jo den samme farve, så lakerer du bare det. Så dem, der tror, de køber en konserveret skildpadde, jamen de køber ikke skildpaddelagene, fordi de er fjernet, inden de nogensinde køber den. Mm. Og de bliver så brugt til noget, ikke? Når man skal se forskel på skildpadde, der er noget, der ligner, det er jo celluid, ikke? Men celluid er jo et støbt produkt, mens at skildpadde, det der for eksempel, ikke? Det er jo sådan, du kan kigge igennem dem. Det er jo tynde lag, der er limet sammen, og så er de poleret. Og hvis man nu finder noget, der er rigtig, sådan rigtig dårlig kvalitet, ikke? Altså hvis nu det var, for eksempel var skildpadde, ikke dårlig, men har været udsat for nogle temperatursvingninger, som gør det vanskeligt, ikke? Ja. Så flosser det, fordi at det hænger ikke sammen længere, vel? Det er tynde, halve millimeter, det er det ikke engang, vel? Halve millimeter skildpadde, fugle faktisk er det, ikke? Som har den der flotte glød, som det som her. Som det har, ja. Ikke? Og det kan du ikke lave på, at du kan få noget til at ligne. Det er der mange mennesker, der gør. Få til at ligne i celluid, ikke? Og så siger de, om det her det er skildpadde. Men det er jo rigtigt, fordi det er jo ikke, det kan jo umuligt have været en masse produktion, det her. Nej, det har det ikke. Den her er lavet af en eller anden juvelær, eller... På ordre. På ordre, ikke? Ja. Og hvis du nu løber tilbage... Jeg tror også, vi snakker om det før, ikke? Sidste gang tror jeg, vi snakker om det der med, at hvis nu man, altså 250 år siden, ikke? Mm. Der er jo ikke nogen juveler, der synes, det er sjovt at lave 25 og ligge op på hylden. Nej. Hvorfor skulle de gøre det? Ja. Det kan være, at der er nogen juveler, der bestiller 25 dåser, som de så vil lave snus i, ikke? Ja, ja. Men hvem siger, at der kommer nogen, der vil købe dem? Ja. Det er jo lagerbinding, ikke? Ja, ja. Og i vores verden i dag, så er lagerbindingen jo også blevet et problem af enorm omfang. Men det er jo fordi, vi har så mange ting, så vi kan fandme ikke styre længere med. Ja. Men en juveler i 1750, eller hvornår det nu er, ikke? Det problem har han slet ikke, for han har ikke alle de ting på lager. Hvorfor skulle han have det? Mm. Jeg husker, vi snakkede om det der med store sølvpokaler sidste gang, ikke? At hvem fanden gider at lave sådan en, og han stående på hylden, indtil grosseren han får lyst til at komme og købe den. Ja. Det er sgu da for dumt. Altså, og det vidste de udmærket godt, ikke?
Ja. Så det er noget meget sjældent noget. Det er det, virkelig. Den er, den synes jeg var god. Ja. Eller, den er spændende. Ikke noget. Altså. Noget, man ikke i hvert fald har set før. Og når du så, hvis du har dem med, jeg har den med nogle gange på markedet, ikke? Og så er det der sjov ved, at der er interesse for det, og de vil gerne sådan, måske gerne købe den, ikke? Men de ved ikke, hvorfor de vil købe den. De ved bare, at det ikke er noget, de er vant til at se. Men det der, det er jo sådan en, hvor jeg vil sige, at 99% går forbi den der. Det tænker de ikke over. Det tænker de slet ikke over. Overhovedet ikke. Man tænker slet ikke over, at den kan have noget værdi. Nej, nej. Man ser, at de fleste ville heller ikke gætte, at det var skildpaddeskjold. Det er jo også lidt sjovt, ikke? Fordi nogle gange så siger de, at alt, hvad der er lavet, det ligner celluloid. Det er skildpaddeskjold. Men der er den der tilkendegivelse der med, at skildpaddeskjold, det flosser. Og det gør celluloid altså bare ikke. Det knækker, men det er jo noget andet. Det knækker. Mm. Ikke? Mm. Men skildpaddeskjold, det flosser ligesom sådan. Det kan du næsten regne ud, ikke? Og så bliver de hvide i kanten. Det er simpelthen fordi, at de har været udsat for nogle temperatursvingninger, som de sgu ikke kan lide. Mm. Og så flosser det og går i stykker og flækker af, og massevis af sådan nogen. Der kan du se, at det er lavet af... noget organisk af negl. Jamen, det er jo lige det. Negl eller hår. Lige så snart, at du begynder at have noget med, som stammer fra noget, som naturen har skabt, ja, så har det jo nogle betingelser for eksistensen. Ikke? Ja, mens at hvis du begynder at lave noget i plastik... Så kan man i hvert fald kontrollere det lidt mere. Ja, men det er også en anden verden, ikke? Altså, plastikting, jamen, det kan du bruge til en hel masse, ikke? Det er en lidt sjov detalje. Rosti-skole ved vi vel alle sammen, hvad er, ikke? Altså, Rosti. Rosti. Sådan, Evers, de der ord. Nå, ja. Rosti. Ja, ja, ja. AP Møller. Men det, man lavede i starten, ikke? Mm. Altså, det er jo 100 år med pakke siden, men det, man lavede i starten, dem kan du ikke ødelægge, jo. Vel? Så kommer der på landet. Hvad er de lavet af der? Det er også en plastik, men der er ikke noget kalk i, og ikke noget, okay. Vel? Okay. Ikke noget. Og så senere finder man ud af, at man skal fanden rende den flere gange, for vi kan sælge tusindvis af dem, ikke? Ja. Så blander man kalk i det her, fordi så strækker det jo længere. Ja. Men resultatet er, at når du så... Ja, de går hurtigere stykker. Ja, og de bliver sorte. Ja. Men det er jo en fordel også, er der nogen, der vil sige. Ja, altså... I hvert fald på det tidspunkt, hvor det bare gælder om at få brug, ikke? Jo. Men når du skal se dem ved siden af hinanden, så kan du stå med en eller anden, der måske er 30 år ældre end den, du har i hånden her. Ja, og den der, den er både sort og grim, og den er også knækket, ikke? Og det, så har det, du det er ligesom de siger med de der Nimbus-motorcykler, ikke? Jamen. At det lige pludselig var markedet mættet, ikke? Og man kunne ikke, ikke slide dem om. Nej, vel? Og det er vi jo glade ved, altså dem, der ejer dem. Men dem, der skal leve af det, det er, hvis de har... købt Rolls Royce for pengene, ja, og så kan de ikke længere købe Rolls Royce for pengene, fordi de kan ikke sælge flere af dem. Det er jo noget lort, ikke? Ja. Men du kan også se den anden sted, som er meget tydeligt. Folk, de køber havemøbler, sådan nogle hvide plastikhavemøbler, mm, og dem lader de stå ude det er jo plastik. Ja. Ja. De lader dem stå og stå og stå i overvis. Til sidst, så bliver de fuldstændig sorte. Mm. Det er simpelthen det der, alt det kalk, der er kommet i støbeprocessen, fordi man skulle gøre det billigt, ikke? Så det modtager jo alt det der snavs og urenhed. Du kan ikke få det af igen. Fordi det er jo gået ind i, ikke? Ja. Og det er også en del af forklaringen på hvor kvaliteten er, ikke? Det organiske. Deterioration. Ja. Men ham her, ham er der jo mange, der godt vil kunne lide. Ja, det tror jeg. Hvis vi nu skal gøre det interessant, ja, så begynder vi et andet sted. Fordi ellers så kan det være svært at forstå, hvad jeg snakker om, ikke? Ja, ja. Men i 1847, der er der en familie, der hedder Steif i Tyskland. Der er tre søstre, tror jeg nok, eller også er det fire. Der er fire søstre, og de laver, ja, de har noget med en syvirksomhed og sådan noget lignende. Og Margaret Steif, hun har haft polio, så hun har stort set ubrugelige ben, og den ene arm er defekt. Den kan hun heller ikke bruge, vel? Og de andre søstre, de søskende søstre, de kan det hele, ikke? Og det går der en masse år med. Men selvom hun kun har én hånd, hun kan nok holde med den anden, ikke? Så er hun rigtig dygtig til at sy, og rigtig dygtig til at have fantasi. Og så har hun hun har en onkel, som er god til at tegne. Og onklen, han er i de der zoologiske haver dengang, så han tegner dyr. Og dem giver han til Margaret, så hun kan sidde og lege med dem. Ikke? Mm. Og der går mange år. Og det,
der sådan er mest revolutionerende i det, det er, at, at på et tidspunkt, ikke? Så i 1902, tror jeg, eller også 1906, det kan jeg ikke lige huske, der er Teddy Roosevelt, han er på en bjørnejagt et eller andet sted. Okay. Han pågår godt, ikke? Ja. Og han har sat følge med, og de skal jo skyde en bjørn, ikke? Og de her mennesker, han er med, de får så såret sådan en bamse, som jo ligger, den er jo ikke død, vel? Men den ligger jo ligger sådan og kan ikke noget, vel? Og så siger at den ene af de her, hans lakajer, eller hvad fanden det er, ikke? Siger til Roosevelt, nu får de chancen, herre præsident, skyd en bjørn. Ja. Og så kigger Roosevelt på ham der, manden der, og siger, kan du så få en aflivet? Det er utilgiveligt, man kan ikke have sådan en sted der med lidelse og alt muligt andet lort. Ja. Så det gør han. Selskabet tager hjem, og der bliver skrevet en artikel i alle store amerikanske aviser, ikke? Hvor der også er et billede, det kan du faktisk hente, ikke? Hvor der er et billede af Roosevelt, der står med en jagtrifle, ikke? Og så ligger der en bjørn, og den sidder sådan og kigger meget kede på ham, ikke? Eller et eller andet, som de har rigtig forstået og gjort det, eller andet spændende. Og det bliver der skrevet masser af artikler om. Og så er han pludselig blevet teddybjørnenes beskytter, fordi at det var det, og han hedder jo Teddy Roosevelt, ikke? Ja, ja. På et tidspunkt, så der er Margaret Steiff, hun er blevet rigtig, rigtig, rigtig dygtig til at få sin virksomhed til at fungere, selvom hun er halvvejs lam, ikke? Så hun laver en eller anden, der skal lige indføres noget. På et eller andet tidspunkt i USA, så er der så en eller anden bamseproducent, som synes, det kunne være sjovt at spørge Roosevelt, om han må bruge Teddy Bear, om han må bruge hans brand. Ja. Det tror jeg ikke fungerede, og det går i hvert fald i sig selv. Og på en eller anden måde, så bliver Margaret Steiff involveret i det. Og så får hun lov til at bruge det her, og jeg tror, det er 3.000 bamser eller sådan noget lignende, de skal levere, så det eksploderer. Og alle i USA skal have en bamse. Det går helt amok, ikke? Så Margaret Steiff, hun laver det her fantastiske univers med bamser, og så kommer der Mary Broder, der kommer Bing, og der kommer alle mulige andre bamser til. Fordi nu er det blevet en verdensomspændende. Det er ligesom sneakers, altså ligesom sko. Ja, ja, ja. Det går fuldstændig amok. Ja. Der er ingen børn i hverken England, Frankrig, USA, Tyskland eller hvad, der ikke har en bamse. Og så kan du forestille dig, hvor mange det betyder, ikke? Ja. Og de er jo ikke dyre. Det er jo det, der er fidusen, så er vi nede i det der produktion igen. De er jo ikke dyre, fordi så kan de jo ikke sælge dem. Vel, det er jo ikke noget, man kun kan sælge dem til grosseren. Nej, de skal være bamser til en lille bitte familie et sted, som ikke har ret mange penge. De er nødt til at have en teddybjørn. Og det vokser så til et helt astronomisk. Men det der teddy, det vil sige teddy, det er simpelthen for Roosevelt. Teddy Roosevelt, det er derfor, det hedder teddybjørn. Det er derfor, ja. Så hvis du kommer til Tyskland, så hedder det jo ikke teddybjørn, men hvis du siger teddybjørn i Tyskland, ikke? Jamen så, det er bare indbegrebet af en bamse. Fordi den hænger jo på Margaret Steiff, ikke? Ja. Så Margaret Steiff og Teddy Bear og hele hans organisation der, ikke? De lavede jo de her deals om, at hun kunne levere alle de her bamser. Så lige meget hvad, om det ikke er tysk, de ved, hvad en Teddy Bear er. Og hvornår er vi i Roosevelt? 1906, 7, 9, 10 stykker. Så det er den her? Ja, den her er ikke så gammel, men det er meget tæt på, ikke? Nej, det kunne godt være. Jo. Jamen, det kunne sagtens være, men den er sådan lidt sjov, for den er også udstyret med, kan den ikke, du den ikke, vel? Men den siger noget, når man trykker der. Okay. Der sidder sådan en lille, du kan næsten se den på igen, ikke? Ja. Nå, men forskellen på, altså når vi er gamle, den her er måske 1910 eller 16 eller et eller andet, ikke? Når du ser de fleste bamser, så er de store ører, dem man ser i dag. De har sådan nogle store ører, ikke? Ja. Og så er de lidt fladere og ser lidt dumme ud, når de har fået et par på hatten, ikke? Ja. Og det er der ikke med de gamle bamser. Og så har de nogle lange arme, som går helt ud til poterne, som det her, ikke? Ja. Og så er det mohair. Det er også mohair, det er lavet, ikke? Det eneste, der er ved denne her, som ikke er original, det er, at den har normalt sorte øjne. Sorte lakøjne. Nå. Men de er måske på et eller andet tidspunkt for sorte. Ja, ligesom at alt, hvad kommer fra Steiff. Altså, det gør det så også det der, det er en Steiff bamse? Det ved jeg ikke nu, men det får at pakke det lidt ind. Ikke? Alt, hvad der kommer fra Steiff, der sidder en bly mærke heroppe, skudt ind i øret.
Men de er meget sjældne at finde, når de sidder der i, af en eller anden fornuftig forklaring. Du kunne nok have ud, hvis lille Per, ikke? Jo, han får sådan en bamse. Han kan ikke lade være med at Han kan ikke lade være med at æde den der blypille der. Nej. Så det var ikke godt, vel? Så den ryger af med det samme. Ja. Så derfor er der en hel masse af dem, men det kan også være noget andet. Men hvis du kigger, altså hvis du kigger på dem på nettet og så på denne her, ikke? Ja. Så kunne man ikke være i tvivl om, der er sådan en pukkel på ryggen, kan du se det? Det er så fedt, at også den måde, de er repareret. På, jamen, den skal bare... Man skal ikke gøre noget ved den, vel? Nej. Og så, den har sådan en pukke på ryggen der. Det er jo rent deko. Den har jo intet med børn at gøre mere. Nej, det kan man ikke. Jo, men historien er lidt sjov, fordi... Ja. Der er noget med... Der var lavet store eventyr. Det er også godt, alle de der Winnie the Pooh. Hvad som helst. Den ligner jo en af dem. Den er jo faktisk Winnie the Pooh. Men der er sådan en flot historie med en familie i... 20'erne, tror jeg det er. De får også købt en bamse, ikke? Og bamsen, den indrulleres i familien og bla bla bla, og hvad det er. Og i den næste generation. Og i den næste generation. Og en gang i 1960'erne, der kommer en skub af låsepladsen. Ja. Så ryger den ud, ikke? Og den bliver så samlet op af en anden æg. Og der er den jo meget forkommelig, og så bliver den jo så repareret, ikke? Og så kommer den i gang en gang til. Og det gør den så i måske i 20-25 år, og til sidst, så falder den helt fra hinanden. Nu kan den ikke mere. Og det imponerende i det setup, ikke? Det er, at sådan er det jo næsten alting skruet sammen, også dig og mig. Ikke? Ja. At på et eller andet tidspunkt, så ville vi jo være glade, hvis vi kunne bruges og bruges og bruges og bruges og bruges. Det er ligesom ens tænder. Ja, men skal man, når man skal, altså hvis man skal køres ind med en livvogn, og så stadigvæk bruges til et eller andet, så er det lidt svært, ikke? Jo. Så konklusionen er, at hvis man kan... Hvis man kan opnå vitalitet, eller hvad fanden nu kan bruge for et ord, hvis man kan opnå det i en vis periode, så har man jo opnået noget på en eller anden måde. Ikke? Så er det ikke spild af tid. Og der findes bamser. Og altså, den har jo haft et langt længere liv end os to, eksempelvis. Det er der ingen tvivl om. Den er i hvert fald 100 år gammel. Ikke? Og den har sikkert i sin tid været en lille glad drengs hænder. Eller pige. Eller pige, ja. Ikke? Ja, så det. Men jeg kan huske, det er lidt sjovt. Hvor fik du den egentlig fra? Ja, det kan jeg sgu ikke huske. Ja. Det kan jeg ikke huske, det er desværre ikke. Men jeg kan huske noget andet, som fortæller den modsatte. Nu er den jo lille, ikke? Men jeg købte engang sådan en bamse på 90 cm. Det er jo heroppe, jeg tror. Ja. Det er 90, ikke? Sådan en købte jeg på et auktionshus, som er det lige meget det. Men jeg købte den på et auktionshus. De synes, det var noget værd bræs. Og så havde jeg den med på stumpemarkedet i Herning, og der kommer sådan to tykke brødre fra Tyskland, som hvis mor har et bamsemuseum, ikke? Og de kiggede jo på den der, og de blev ved med at kigge på dem, og telefonerede hjem til mor, hjemme, eller hvad fanden hun ved, et eller andet. Ja, men de kunne bare ringe ned, ikke? Og de kom forbi, og blev ved med at komme forbi, og så siger den ene tysker, hvad synes det er Paris? 20.000. 26.000 danske. Så trak han lige sådan vejret nok, og så tog han telefonen og ringede hjem til sin mor, ikke? Okay, ja, 20.000. Og jeg tror, jeg havde givet 800 kroner for den, ikke? Og det han vidste, som jeg ikke vidste, men jeg alligevel sådan lænede mig op af, ikke? Det var, at der fandtes en anden leverandør, der hed Bing Legetøj. Det kender alle enhver, der har noget med antik legetøj at gøre, ikke? Nå. De har lavet nogle kæmpe store bamser. Tysk? Ja, kæmpe store bamser. Og det var vel lige nøjagtigt det var. Det var sådan en, så det betød ikke noget, om det var 20.000. Så han var glad og tilfreds. De var, han havde gjort sig en god forretning. Jamen, og det er også, man kan sige, det var jo en rigtig kunde, ikke? Ja. Det var jo ikke en eller anden antikhandler, der synes det kunne være sjovt at købe noget for 5 og sælge for 15. Nej. Det... Så i den der verden, jeg ville jo aldrig have fået den der pris, hvis det var en antikhandler, der spurgte mig, fordi... Nej. Ja, det gider jeg sgu ikke, vel? Så den kom det rette sted hen, der man kan se et billede af den, ikke? Den er jo eddermem stor. Og det betyder jo også meget, altså, det ved jeg da også, du går meget op i, hvem du sælger til, ikke? Det kan jeg godt lide, altså. Jeg ved godt, det måske være lidt krukket, ikke? Men, det synes jeg ikke. Men jeg kan godt lide det alligevel, ikke? Det synes jeg da kun er, i virkeligheden, synes jeg bare, det er jo fedt, hvis man kan tillade sig at gøre det. Jamen, det ved jeg heller ikke, man kan, men jeg gør det alligevel. Nej. Altså, nej, jeg mener, du ved, altså, det er et eller andet... Der er nogen, der bliver sure over det. Ja, selvfølgelig. Boys, der er nogen, der kommer ind, og så siger de, der står 8.000 på det der. Kan jeg få det for 4?
Nej, det kan du ikke. Kan du det ikke? Det, hvorfor ikke det? Altså. Prøv at se her. Denne her forleden dag, da jeg kommer ned, der snakkede vi om en ting, som du skulle vise mig. Ja. Den ligger nemlig her. Ja. Du kan bare se. Det er sådan en. Det er noget, man tror, der er noget. Og så finder man ud af, at det var noget helt andet, end det, jeg troede, det var. Og det kan være lige så spændende, som at finde et guldarmbånd på en mark en gang, ikke? Ja, ja. Som jo i virkeligheden var noget. Ikke? Og denne her, den er så sjov, så den er næsten værd at snakke mere om. Ikke? Skal jeg lige nå? Ja, det kan være, du skal holde den op på en eller anden måde. Så. Og kan du fortælle, hvad er det her? Det kan du tro. Den er købt i lørdags på Københavns Loppetorv på Israels Plads hos en pige, der hedder Susanne. Og Susanne har nogle meget mærkelige ting en gang imellem, og hun er i virkeligheden meget sød. Så hun havde den der, og så blev vi enige om, at den måtte nok koste 100 kroner, og det var det. Så jeg gik rundt med den og havde det rigtig sjovt, og jeg var fuldstændig betaget af den. Jeg tænkte, det kan kraftedeme, det kan kun være DK. Og lige meget hvem jeg mødte, så var de bare, jamen altså, det var da helt fantastisk, og jeg skal komme efter dig, ikke? Mm-hmm. Så gik jeg hjem her og sad og gloede måske på min lille mobiltelefon der og tænkte, hvorfor fanden kan jeg ikke finde noget, der bare minder om det? Altså, René Lalique, alle mulige former for glassmykker. René Lalique, det er en fransk designer med fantastiske smykker og glasting og stole og møbler og alle mulige møbler i år. Utroligt kostbare ting, ikke? Ja. Så jeg kunne ikke finde noget om en sådan broche, ligesom den. Og det, så tænkte jeg, det var da satans, så må det være altså, et eller andet, ikke? Og da jeg så ikke kunne finde noget efter lang tid, så tænkte jeg, det kan jo være, det ikke er glas. Og så kommer jo den der enorme sove overraskelse, ikke? At først så var begejstringen jo helt vild, det var næsten ikke, ja, det var helt vildt, ikke? Ja. Og da jeg så varmer en nål op, så den er rødglødende, og prikker på bagsiden af den ude i kanten, ikke? Så går nålen jo ned i emnet. Så det er ikke glas. Det er plastik. Det er resin. Resin? Ja, det er ligesom, det er virkelig det, man laver epoxy. Okay. Det er bare et andet begreb for det. Ja. Og resin er det, man, hvis du ser møbler, man smører over, sådan noget, nede i revner, det er jo resin. Ja, det er epoxy, men det er jo noget, der, det er farvet, og det er sindssygt flot, ikke? Ja. Så denne her er jo ikke lavet i Art Deco, altså 1920'erne eller deromkring. Vel? Den er måske lavet for 50 år siden eller for 40 år siden. Okay. Og så er den lavet i resin. Så det, jeg vil sige med det, ikke, det er, at man kan det ene øjeblik være vildt begejstret over, at man har fundet noget, som er fuldstændig unik. Og når man så ikke kan finde det, ja, så er der noget galt. Så er der noget galt, ja. Et eller andet sted er der sgu noget galt. Det var det, vi snakkede om sidste gang. Ja. Ja, hvis du havde set det før. Ja. Ja, hvorfor kan jeg så ikke? Hvad er det så, der er galt, ikke? Ja, ja. Ja, og det er præcis det samme. Det er den der, ikke? Så når du siger 50'erne her, så er det... det 50'erne? Italienerne er dygtige til det der, ikke? Og det er det, som du som jeg kan huske, du fortæller, det er jo det der 3, den der 3D-effekt. Mm. Det der ligesom gør den spændende, ikke? Ja, og hvis man havde slevet det i glas ned igennem fra bagsiden, ikke? Ja. Spejlvendt. Så havde du altså, hold nu helt af kæft, altså, så er det ubetaleligt. Ja. Men det er jo fordi, at man har haft en diamant, sådan en sliber, ikke? Og så har man simpelthen slevet ned i resinen fra bagsiden, en kakketue, ikke? Og så er den skidt slået. Sådan er man, ja, altså, det tog jo fusen på mig og en hel masse andre mennesker, fordi at det var enormt begejstrende at finde den, ikke? Men de spekulerede heller ikke over det ligesom mig, og tænkte, gud, hvad fanden, nej, det var da vildt, det glas og sådan noget. Og så tænker du, motivet, det typisk Art Deco. Ja, altså kakadu og papegøjer og sådan noget. Det er noget, de godt kunne lide. Det kan de lide. Og, ja, og forenklingen. Der er jo ikke sådan noget, du ved. Der er jo det, der skal være. Der er små blade og sådan noget lignende. Og kakaduen sidder på en pind, ikke? Ja. Der er jo ikke et lille hus, ligesom tyskerne ville måske lave i noget andet. Så et lille hus og en lille, hvad fanden ved, en lille vej eller et eller andet. Det er der ikke i den her. Men var der ikke også sådan en blomstring af sådan noget Art Deco i 50'erne igen? Jo. Hvor der er lavet en del ting, der det tror jeg nok. Det er der jo også nu, hvis du går ned i de der
smykkeforretninger, hvor der er bijouteri i millionvis, ikke? Mm. Så kan du finde smykker, som er meget inspireret af Art Deco. Ja. Virkelig, ikke? Men jeg tænker, der er alligevel sådan nogle tider, ikke? Hvor også i 70'erne... Ja, det kommer ind igen. Ja, der kommer det lige pludselig, ikke? Det kommer ind igen, og det bliver det ved med at gøre. Altså, ja, ja. Vi kan huske, vi havde kort t-shirt, hvor man herop til halvdelen af maven, den var, da jeg var ung, ikke? Ja. Og pigerne render rundt med sådan nogle, når de skal gå Roskilde Festivalen, så kan man jo se, om de har pæne navler, eller de kan pæne navler. Det må de jo ikke. Nej, men. så det kommer jo igen og igen og igen, ikke? Men der, hvor man kan sige, at det kommer igen, det er meget sjældent, at det kommer 100% igen. Ja. Og det, når det så gør det, nu har jeg dem ikke stående her, jeg har sådan nogle ingeniørstøvler i skin, ja, ikke? Ja. Og de ingeniørstøvler, dem kan du simpelthen hente fra 1. verdenskrig og 2. verdenskrig og for 50 år siden, eller hvad nu er, og for 20 år siden, og du kan faktisk også købe dem i dag. Ja, der kommer de engang. De er fuldstændig, og der er ingen forskel på dem. Ja. Fordi at fodtøj, det er jo ikke stiletter, vel? Det er jo brugsting, ja, som hvis udformningen er så anvendelig og er så stærk, så det nytter ikke noget at lave sådan en lille fise fornem ingeniørstøvle. Det går ikke. Nej. Det er nødt til at være nogen, som hvis du bliver kørt over en bil, ikke? Jo. Ja, så kører den bare ind over. Det sker der jo ikke noget i det. Der er selvfølgelig sket en vis udvikling i de der, hvad hedder det, som sikkerhedssko, ikke? Jamen det kan du sgu også få på dem der. Jo, men jeg ser bare, hvor du kan se nu, at de er lavet mere som sådan nogle gummisko, og altså det ligner mere sådan... Jamen, de har taget mere fra, form af Nike eller sådan noget, end de... De gamle, altså min, nu er min ikke fodret, det har jeg ingen stål i, vel, men jeg har lige set på nogen i USA, som var fra, fra 50'erne, ikke? Og der skiller man det over imellem, om der er stål i snuden, eller ikke stål i snuden. Og det er jo altså Dr. Martens og Steel Caps og altså hele den historie, ikke? Det er det, ikke? Og du kan sgu ikke se det, når du kigger på dem. Det er ikke sådan nogle klodser, nogen. Nej. Sådan nogle arbejdssko, man kan huske. Jeg tror, jeg købte sådan nogle i Danfors en gang. 50 par eller meget der var, ikke? Mm-hmm. Altså, det ligner jo fandme med sådan nogle, der var lavet på B&W, ikke? Altså, bum! Altså, du tabte en hammer ned fra 300 meter, ikke? Så sagde den bare bum på røget siden. Og det skulle den kunne, jo. Det skulle den kunne, men jeg var eddermame med grim, ikke? Er du rigtig klog? Ja, hvis de kom ud i stormvær, så stod de bare sådan her alligevel, ikke? Så. Ja. Det fortæller jo noget. Det fortæller noget. Om at man kan købe noget og være fuldstændig overbevist om, at det er et fantastisk fund. Og det er sket for dig mange gange. Det er sket for mig rigtig mange gange. Mange gange, ja. Det gør det i hvert fald, ikke? Og så er det modsatte sker vel også, at du egentlig tænker noget, som du kunne godt lide det. Jamen, jeg har faktisk... Men så alligevel, så lige pludselig finder du ud af, at det nærmeste er Kleopatras venstre... Der ligger noget her, som er eksemplet på det. Denne her. Ja. Så tænker jeg, den er fundet et eller andet sted på oppe ved Frederiksværk. Ja, Frederiksværk i sådan en loppe ud til vejen, et eller andet. Og der var ikke noget, jeg kunne bruge, så jeg gik bare og kiggede, og så tænkte jeg, det var sgu da mærkeligt, det ligner sådan noget fra 1880'erne, som du ved, et eller andet, ikke? 10 kroner. Må jeg høre en gang, hvorfor siger du 1880'erne? Det er, fordi der er en engel og nogle muslinger og sådan noget, det passer meget godt på 1880'erne, ikke? Sådan designteknisk. Ja. Så den køber jeg for 10 kroner. Og så kommer jeg hjem med den og tænker, det var sgu da egentlig også fantastisk, altså. Det er ved med at kigge på den. Så kommer jeg til at vende den om på den anden side. Og så står der Hardenberg. Ikke? Og at, så har du så sat en pris på, kan jeg se. Ja, der er en pris på, ikke? Ja. Og det er jo så Torben Hardenberg. Så skriver jeg til ham, Torben. Hvor ser du Hardenberg? Nå, det står deroppe. Ja. Så skriver jeg til Torben og siger mig, hvad er det for noget, det her, der står Hardenberg? Jamen, det er noget, jeg har lavet til Kong Hans-salen i Magasin for 100 år en madpakke siden. Og der jeg tror, han sagde, at der blev lavet 10-15 stykker af dem, eller sådan noget, ikke? Ja. Og nu kommer der så lidt i det sjove med det der med Hardenberg. Fordi han er jo, når han sælger sine ting, så er han jo interesseret i, at de koster en formue. Uanset om det er ham selv, der sælger dem, eller det er auktionshus, eller det er mig, eller hvad. Jeg ved ikke, hvem Hardenberg er. Det må du lige... Jamen, Torben Hardenberg er en dansk juveler, der har leveret smykker til Margrethe på beordring af prinsen, og... Han er på, jeg ved ikke, i Louvre er han udstillet, og han er 100 forskellige steder. Nå. Han er meget spændende mand, virkelig. Han er speciel, men han er meget, meget spændende, og han kan lave nogle ting, end andre kan. Så ham snakker jeg med, og så siger han til mig, jamen det må jeg lave der, det er solgt i Kong Hans-salen.
der hvor man lavede juleudstillinger, du ved, kan du synes, når man gik ind i Magasin, så kunne man gå derop, og der, jeg tror, der er fodtøj nu. Men det var lukket, og så var det juleting, eller kunstudstillinger, der var i Kong Hans-salen. Okay. Og dem, der var det, ikke? Og så siger jeg til Torben, hvad kostede det dengang? Ja, 500. Det er altså 30 år siden, eller sådan noget, ikke? Ja. Og så siger han, men det tager jeg lige af nu, som ikke så, det er i hvert fald ikke 500, jeg skal sælge den for, det kan jeg godt se. Så jeg satte en anden pris på. Og det var han jo glad ved. Det er jo nok godt ud. Altså, det er Askeberg? Ja, nej, det er et saltkar. Saltkar, okay, ja. Men det er i virkeligheden mere kunst, end det er. Hvad er det lavet af? Metal. Forsølvet metal, og så har han krøllet dem der og sat ned de der små vifter og svejset nogle løjet nogle kugleben på og sådan. Han er meget kreativ. Så, men nu gik der ikke ret lang tid før jeg fandt ud af, hvad der var. Men alligevel havde jeg ikke forestillet mig at købe noget til 10 kroner, som i virkeligheden kunne have sådan en dyb historie ned i en designers verden, i juvelerens verden. Ikke? Det vidste jeg ikke fra starten af. Og så havde jeg, kan jeg huske, at jeg havde den med på en antikudstilling en gang. Så kom der en dame i min egen aldersgruppe, så siger hun, det var så efter Torben havde fortalt mig det, ikke? Så siger hun, jeg har også sådan en der, men det var æder med dyr, er du klar over det? Ja, det kan jeg godt, for jeg tror, de kostede 500 i Kong Hans-salen, ikke? Ja, det er sgu rigtigt. Det er sgu rigtigt. Så hun havde også sådan en, hun havde købt for 500 kroner for 30 år siden, ikke? Ja, ja. Så eksemplet på at købe noget. Det er sjovt nok, fordi du køber den og tror, den er 1890'erne, siger du, ikke? Ja, fordi det er altså signalet. Ja, sådan stil og så videre. Og er rimelig ubetydelige ting. Det havde du sådan set. Du købte den ikke, fordi du troede, det var noget særligt. Det stod jo, altså hvis du så, hvor den stod, så tænkte der er ikke noget her, jeg gider slæve hjem. Altså stearinlys og madpakker og madkasser og alt sådan noget. Det var bare sådan en rigtig loppebæks ud til landevejen op til Frederiksværk, ikke? Ja. Det lignede ikke en skid, du. Men det var bare så perfekt, ikke? Så det var Tom Hardenbergs og så mig og det der, og den der tossede måde at se tingene på, ikke? Mm. Jamen altså, nu er vi jo lidt effektive her, men der var jo de der to. Skal jeg se, om jeg kan hente dem? De står derovre, de der par brødre, du har stående derovre. Hvad for nogen du? De der. Nå, manden, ja, det kan jeg selv gøre. Ja. Den du er nødt til, det vil godt, du er nødt til at kombinere den med, at jeg har jo ikke den anden. Det fortæller du mig om. Ja, ikke? Jo. Fordi det er derfor, at det er spændende at snakke om, ikke? Så det er mere, om du kan få, om du kan, om det er... Alt kan lade sig gøre. Det er godt, at løftes over uden at... Alt kan lade sig gøre. Ja, noget af den her, det her forsigtighedsprincip, der er sådan her, fordi det er gamle mennesker over i Jylland der. At jeg må jo røre det hele, ikke? Vi skal bare gøre det forsigtigt, sker der ingen skid. Og hvis du kommer til at dumme dig, ja, hvad så? Altså, det er så ikke noget, der vil gøre. Sådan har jeg det også. Jeg kan jo ikke have nogen, der vil beklage, for at de ikke ved det samme som min selv, ikke? Så er det sgu da utåligt. Så kunne man være service, det er det. Så kan man være serviceorgan for dem, ikke? Det er jo ikke svært. Er du tung også, kan jeg sige? Ja, kun er tung. Det er meget sjovt med den her historie, det kan jeg fandme lukke, der kan lade sig bare. Jeg tror, Birte, hun var en halv meter i gang. Sådan. Dem der sidder i, så nu kan se, hvad det er. Ja. Du skal så også have... Du skal også have noget for bagsiden. Den står jo på bagsiden, men det kan du lige... Kan du lige... Vi skruer tiden 15-17 år tilbage ind i Forum på et loppemarked. Jeg har mødt en mand for mange år siden, der hedder Niels Bo,
Rampe, du, hvis du, ja, hvis du spørger, med, hvem der har forstand på pH-lamper, så vil han blive refereret, for nu er jeg så til 500 år. Nå, men Nielsen kommer over, og så siger han, Lars, vil du ikke over og købe noget sammen med mig? Så det kan det godt være. Altså, hvad er det for noget? Jamen, der er to figurer, og den ene forestiller Fugl Fønix, lavet i lustre, rød keramik, og den anden forestiller to romere, der står med sådan en lysestage. Og det gør så. Og Nielsen havde, det var den anden, var sådan en stor satan, ikke? Fugl Fønix her. Men jeg kan ikke reparere noget, og det kunne Nielsen, for der manglede en stor piste, ikke? Så Nielsen sagde, jeg er ligeglad med den der, ham, de der romere, jeg skal bare have Fugl Fønix. Så vi lavede en handel med sælger, som fra Jylland, tror jeg. At vi købte de der to, så fik vi måske fin rabatte på 10-15%, eller hvad vi fik. Det var sådan det, ikke? Og i mange år vidste jeg ikke, hvad den var. Den stod hjemme i Greve på et sådan et pigeskab, ikke? Flot og fin. Og jeg anede ikke, hvad der var. Men det har jeg så senere fundet ud af. Han hedder Hans W. Larsen. Og han er billedhugger i granit normalt i Danmark, ikke? Mm-hmm. Og det er sådan set hans stykke kunstværk. Og det er jo også Nielses, det var det samme, fordi man kan sådan udtrykket, kan man jo ikke løbe fra, vel? Så jeg fandt ud af, hvem det var, der havde lavet den, og fik også fandt ud af, det, hvad jeg synes, jeg skulle have fået den, hvis det var, der kom nogen og købte den, ikke? Så 7.000. Ja, der kan det, og det skal den bare, fordi den er bare så flot, altså. Ja. Der er et eller andet helt vildt over det, ikke? Hvornår er det? Den er lavet i 50'erne, vil jeg tro. 40'erne 50'erne. Men det er lidt svært, for der står ikke noget årstal på den, vel? Jeg tænker jo Willumsen. Ja, men det kunne altså det, han er jo også han hugger jo granit ham her. Ja, okay. Så det der er hans billedhugger, tror jeg. Jeg skyder. Det kan man jo læse om, hvis man læser hans biografi, ikke? At han laver noget granit og han laver noget i nogle andre elementer, ikke? Men der står ikke rigtigt om at han laver noget i keramik, men det kan man jo se når man kigger på Art Price, at der er jo keramiske værker lige pludselig som opstår, men der står ikke noget om Waldbach, at han excellerer i keramik. Og hvis du kigger lidt på den der verden, så er det jo lidt, det er jo lidt nemt, ikke? Fordi man kan jo ikke lave sådan en dummy i granit, vel? Altså på 500 kilo eller ton. Det er ikke en, man sådan, jeg hugger lige den her, men, og så tænker jeg, den skulle ikke være sådan. Vi tager lige en sten mere. Det går ikke, vel? Så jeg tror, at keramikere, kunne jeg da forestille mig, ikke? At det er jo en nem verden at komme til at lave den i noget materiale, der er nemmere håndterbart end sådan noget, ikke? Ja, den er hul ind i, for ellers var den gået i stykker. Ja. Men så historien fortsætter, fordi nu har den jo så stået hjemme i Greve i mange år på en meget flot plads, ikke? Ja. Og så en dag, så kommer jeg ind i Sankt Hansgade, inde på Nørrebro, sidegade til Havnsborggade. Der er en pige derinde, der hedder Ina, og Ina har mange sjove ting. Hun havde også den maske der, i virkeligheden, kommer den inden for Ina. Altså, den der, ja, den, ja, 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 den kommer derfra, ikke? Ja. Så hun havde mange spændende ting. Og så siger jeg til hende, hvad koster den der? Hun havde sådan en figur stående i skjul inde imellem noget, ikke? Mm. Og så siger hun, jamen, den er ikke til salg, fordi den skal jeg selv have. Og da jeg så kommer til at kigge på den, ikke? Ja. Og det er den, du kan finde. Jeg kan også give dig et billede af den, ikke? Så kan jeg jo godt se, at ansigterne på det her er jo også ansigterne på hendes figur. Den består bare af en kvinde og en mand, som også er sådan noget romeragtigt noget, og de er også lysestager. Ja. De bærer lysestager begge to, ikke? Ja, de har den der. Ja, sådan, det er sådan noget... Lavbær, ikke? Ja, der, det er jo romer, ikke? Det kan man ikke være i tvivl om, ikke? Og så siger jeg til Tina, vil det være, jeg vil gerne, hvis jeg må, så vil jeg gerne afbilde den, du har. Og så vil jeg simpelthen lave en vurdering inde på min egen side, fordi det er jo ligesom det, der skal til, ikke? Jamen, det måtte jeg gerne. Så jeg fik taget nogle billeder af dem, hun sendte mig, ikke? Og genereret en tekst, fordi det er svært at finde noget, der er spændende at snakke om, og som for mig også var det var en spændende oplevelse, ikke? At nogen kunne have noget, der var sgu magen til det, og hun vidste ikke, hvem fanden der havde lavet den. Og der stod ikke nogen signatur på hendes, vel? Så i virkeligheden fra, at Niels Bo der og en gang på Loppetorvet i Forum, og to figurer, og mange år senere, og jeg har været glad ved den alle mange år, ikke? Og så dukker der en eller anden
dame op inde i Sankt Hansgade, som har en meget sjov butik, meget spændende ting, ikke? Og som har og siger, jeg har også denne her. Og det er bare meget nødskab, at du får lov til at opleve, at også bekræfte, ikke? Fordi jeg hele tiden synes, at når man er billedhugger, og hugger i granit på 500 kilo eller ton, så kan det jo ikke noget, man gør hver dag, vel? Det er jo, altså, man er nødt til at have en model, ja, som man kan proportionere og ned i sin tankegang, ikke?